mange år. Du har også brugt 20 år. Ja, jeg var med ind. Se, ja, du var der. Ja, jeg sætter mig herovre. Høj, jeg sidder to med der. Ja, helt sikkert. Dag, Linda. Dag, Hanne. Hej. Hej, Linda. Velkommen til yoga alle sammen. Tusind tak. Også velkommen til alle de nye. Ja. Hanne bagved. Vil I finde en plads og gå til modden? Ja. Er det den her modde? Det er den der modde, ja. Ja, tak. Linda, kom nu over på din måtte. Ja, jo. Jeg skulle lige hjælpe Tove en gang. Så, hvem kan jeg hjælpe? Godt, så starter vi med værktrækningsøvelserne. Træk vejret dybt ned i maven. Og pust ud igen. Dybt ind. Du skal ikke trække vejret meget mere ind. Og pust ud igen. Godt. Så er vi klar til vores solhilsen. Træk hele vejen op. Samle hænderne. Du kan godt komme lidt længere op, Tove. Hørende. Ah, nej, den er ikke så god til mit tommeltot. Ja, du skal være så dig selv. Jeg tager bare den ene hånd. Tove, var det egentlig noget med, at Torben, ja, han var landet på skadestue igen? Jo, det var rigtigt. Ja, det, Linda, det skal du lige høre. Ja, nu skal I høre. Ja, han fik jo lov fra kreaturvogn lige i hovedet ude på mark. Hey, den gang han skulle, have køret ind. Hey, og ved du hvad? Heldig. Hold lige op en gang. Nu skal I høre. Heldigvis, så var min mobil løbet tør for strøm. Hey, jo. Hvorfor var det heldigvis? Fordi jeg kan ikke tåle alt det blod. Nej, så han ringte jo til Jesper. Ja, så ringte han til Jesper. Hey. Og han kørte simpelthen så stærkt, at der kom en hastighedsbegrænsning skilt op ude på Transpølvej. Hey, jo. Ja, det er derfor, den er. Hey, det lyder da forfærdeligt, Tove. Hørte du det, Linda? Ja, det hørte jeg. Er det derfor, der er kommet bombe op i by også? Ja, det er da garanteret, Linda. Til stille. Jeg tager lidt vand. Ja, husk at drikke rigeligt undervejs. Det kræver møg væske at gå til yoga. Godt. Vi er vist klar til hund. Kom ned og alle fire. Tæerne i gulv, og så strækker vi os. Strækker. Lidt højere. Den er så god som håndled. Gør det sådan. Apropos det med at komme til skade, Tove. Ja, Hanne for den sags skyld. Ja, Linda. Har I set, Dirk han er kommet noget så godt til skade igen? Ja, jeg så med det, Tove. Så med det? Ja, det var faktisk noget med, at han røg igennem Estilo igen. Nej. Han skulle faktisk have hjælp til at komme op. Hold lige op i gang, Lena. Det gjorde mig ondt. Ja, det ser også sådan ud. Men det er sjovt, som når man kigger på Dirk, så halter han mere og mere, når han ikke ser mig. Har du også nok hørt til det, Lena? Ja. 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 Det har jeg set, ja. Jo. Nej, sig dig stille. Det er da god mand, det er snakken. Ja. Det er snakken, altså sådan til. Hold nu lige op, Lena. Kom. Jeg tror lige at snakke lidt højere, Linda. Skal lige høre det herovre i min hundestilling? Jo. Prøv lige at samle bieren. Nej, vi skal være sammen her. Prøv at se, Lena. Dirk og Torben, alt det, som lige kommer til skade, skulle det begynde at lave noget sammenkørsel ned til en sygehus? God idé. Det var det, vi også bare noget benzin. Ja. Det er jo meget økonomisk i dag. Ja. Har I forresten hørt, at folk ude i by, ja, de tror, at Dirk får en kæreste. Nej. Ja, det er rigtigt. Nej. Det er derfor, han er så glad. Jeg troede bare, at de var venner. Ja, det er det, folk de siger. Men man ved det. Jeg tror også, det er derfor, han går og er så glad ham, Dirk. Nå, skulle vi ikke komme videre til den næste øvelse? Jo. Jeg kan lige stå her en lille smule endnu. Og så, jeg snakker vist for mig og laver for lidt. Kom, vi går videre til træet. Træk vejret godt ned i maven. Hvis du kunne mærkes helt ned i sjælen. Ah, nej. Den er så god til min ankel. Jeg står lige sådan her, så. Ja, Tove, du kan gøre det. Bare kom lidt højere op, Tove, ligesom mig, måske. Jeg kan lige prøve med en anden. Ja, nej. Det var lige så galt. Det var ikke så godt.
Har I hørt ud til Kurt Burkhards fødselsdag? Ja, hans 60-års herrefrokost. Der blev han jo drukket tør. Nej, glem det. Det er noget, de tror ude i by. Nej, det var bare fordi, han havde sådan nogle tøsdrenge af nogle naboer. Ja, de ville lade som om, han var drukket tør. Fordi de kunne drikke ham tør. Så de gav dem alt og sprudte i busk. Ja, det var sådan, at Kurt, ja, han måtte op i brug, så købe noget mere. Det var stille, ja. Ja, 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 lige et øjeblik. Nu skal I høre. Det var Torben, der gjorde det. Prøv at se, piger, jeg tager lige niveau 2 i 3. Nej. Ja. Hvem er den der motorcyklist? Har I hørt om det her? Jeg ved ikke. Det var derude af hendes i vej. Der var en motorcykel, der var kørt galt. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg tror, det var. Nej. Det skal jeg lige høre om hende. Prøv lige at komme til derovre. Jeg tror, det var en røver. Kan I komme tilbage over morgen? Men det var en røver, Lena. En røver. En røver? Politiet er ude at finde ham. Rigtigt, ja. Og nummerpladerne ved stjålen, så de fandt ham over skadestue. Er det rigtigt? Ja. Nej, jo. Det var forfærdeligt. En røver? Jamen, hvad så med Axel? Ja, han går da til at vide varevogne over alle de i byen. Han skriver da dagligt på Facebook. Og hvis de begynder at køre rundt på motorcykelov, ja, så kan han da ikke vide så sikkert. Stig stille med jer. Vi går videre til krigeren. Er det ikke godt noget med, at Axel har fået stjålet til cykel flere gange? Jo, det har jeg også hørt noget om. Hvad var det sgu? Ja, det var sådan en trælde krigeren, Tove. Nej, den er ikke. Den er ikke så kort som et knæ. Kan du godt stå sådan? Jo. Hørte I om, de forældre parer inde i hornene ude for Varde? Ja, til sportshuset var den der børnedag. Ja, har I hørt om det? Det kan jeg godt fortælle lidt om i hvert fald. Hvad er det der grunde dig? Lige nøj, blik, Lena. Der var ingen børn på hold, var der? Jo, det var der på mange af hold, undtagen hjem. Der var nogle forældre, de ville bare vinde alle de konkurrencer. Og ved I, hvad de gjorde? De gjorde det selv. Og så vandt de jo selvfølgelig over alle af børn. Ja, jeg siger ikke, hvem det var, men de bor i Varde. Så ville det være derfor. Det er da grov med jer. Det er simpelthen som at være i en kyllinghus med alt det, I snakker. Jeg kan ikke holde ud. Nu må Lena. I selv gøre færre. Lena, jeg kan også stå med til en. Lena, jeg kan også stå sammen. Tak for jer. Nå. Jamen, der var vist også, der var da bunderøven i aften. Ja, det er da vist bare en genudsendelse. Genudsendelse? Det var dig, der var bunderøven. Jeg var en tro, Tove. Så holder vi lige en lille pause, og jeg skal skynde mig at sige, at det her det var første halvleg, og det bliver meget bedre i anden halvleg.